Jeg har fundet noget. Fundet noget? Ja, Jesper, han har besluttet sig for at flytte hjemmefra. Ja. Nå, er du klar til det? Ja. Hvorfor tror I ikke, jeg er klar til det? Jeg vil bare godt lige bruge hjælp til noget. Selvfølgelig hjælper vi med at flytte dine ting, skal. Hvad er det, jeg tænkte? Hvad er det så? Depositum, det er på 35.000. Så der er også den her hjemmeside, jeg kan låne fra, hvis det er. Nej. Vi finder en løsning. Fedt, tak. Jeg tænkte egentlig på, om du havde lyst til at hjælpe med at flytte næste weekend. Squash. Hvor er de andre? Der kommer ikke flere. Hvad med Tobias? Fodbold. Kasper? Squash. Squash? Ja. Jeg vidste ikke, han spillede squash. Du ved altså ikke, hvad du kan klippe af. Det siger du jo. Jeg venter bare på den rigtige. Hej. Jeg er din overvåg. Jeg kom bare lige ud for at sige hej. Så ser I lige, hvor flyttet ind. Ja, altså, det er bare mig, der flytter ind altså, alene. Mark er min ven. Vi er super tætte, men på en totalt hetero måde. Okay. Jamen altså, det er jo tydeligt at se, at du bare vælter dig i damer her allerede. Det er sådan, det føles at være voksen. Fuck.